Kære elever fra Højboskolen, som skal til at aflevere sin iPad. Her inden iPad'en skal afleveres, så er det vigtigt, at man gør to ting. Den første ting er den vigtigste. Det er, at man slår "Find min iPad" fra. Den anden ting, det er, at man nulstiller alle indstillinger og sletter alt indhold på iPad'en. Og det ene gør man ved at gå ind i indstillinger. Det er det første. Det gør man ved at gå ind i indstillinger, ned i iCloud, rulle ned i bunden og trykke på "Find min iPad", og så skal man have den grønne skyder ud fra "Find min iPad", den skal man have til at blive grå ved at røre ved den. Så taster man sin kode, så går der et lille stykke tid, når man trykker på "slå fra", eller så siger den "prøv igen", hvis nu adgangskoden var forkert. Men I kan se, så bliver den grå. Jeg skal ikke lige slå den fra her, men så jeg annullerer lige. Men I skal bare slå den fra, og når I så har slået den fra, og den forbliver grå, så skal I så nulstille iPad'en og slette alt indhold, og det gør man på en gang inde i generelt. Så ruller man ned i bunden, trykker på nulstil, og så skal man vælge punkt nummer 2, slet alt indhold og indstillinger. Det trykker jeg på der. Så spørger den så, om man vil, og der trykker I så slet. Så går der et stykke tid, og så genstarter den, og så er den slettet, og så genstarter den som en ny iPad, hvor hvor der står "velkommen til denne iPad", og der kan I sådan set bare slukke iPad'en, så er den klar til, at den næste nye bruger kan tage den i brug med sit Apple ID. Men det er meget vigtigt, at I slår "Find min iPad" fra, fordi ellers så kan man ikke slå det fra på en anden bruger en anden gang. Så er den altid knyttet til jeres Apple ID, indtil I får det slået fra. Så det er det vigtigste punkt af det hele. Godt. Jeg trykker annullér her, for jeg skulle ikke slette alt indhold nu. Tak fordi I lyttede med, og så husk, at I kan stoppe videoen undervejs ved at trykke på space, så I ikke behøver at vente eller se videoen, mens I gør det samtidig. Så ja, husk det. God fornøjelse.